godt se? Ja. Er det sjovere end hesten af det her? Ja. Ja. Hvem er det så, som der kan hjælpe dem? Hvem det er, som der kan hjælpe dem, hvis de får dem i ligesom ham der, som der ikke kunne tale? Ja, så kommer der en læge og hjælper dem, men... Gør du det? Det lyder lidt skørt. Men så kunne man godt høre mig rigtig, men det kan man bare ikke nu, så nu taler jeg med over. Ja. Det er fornuftigt, du åbner munden, når du taler. Ja. Kan du se, der er nogen, der ligger ned? Hvad betyder det? Hvad tror du, det betyder, at de har lagt sig ned? De er døde. De er døde. De er ikke rigtig døde. De er bare blevet ramt. Og når man bliver ramt, så er man døde. Så er man død, ja. Men når man bliver ramt på fjernene, så er man ikke døde. Ja, så er man ikke død. Det går vildt for sig, Lia. Hvad er der? Kan du se, det går vildt for sig? Ja. De kan passe på, at de ligger dårligt i en hest af lort. Ja, det tror jeg, de overlever. Det gør de selvfølgelig ikke, når de dør, men de skal bare ligge sig, når de dør. Ellers så skal det smide, hvis man bare lader, som om man ikke bliver ramt. Har du fået øje på Niels endnu? Har du det? Har du fået øje på Niels? Nej. Det har jeg heller ikke. Sig om det er nogen, som der er død. Tror du allerede, han er død nu? Nej. Den tøsdreng. Nej, det tror jeg ikke. Nå. Men hvordan kan de kigge?
siger du, ven? Hvordan kan I kigge? Vi kigger bare, om vi får øje på ham. Vi er en, der ligner ham. Det er Niels. De gule bukser dernede. I hvert fald han døde om. Den klarede han ikke. Så døde han. Den bandit. Ja. Det gik den ikke længere for ham. Nu er han en død kriger. Det var ham med det lange skæg og hår, ja, ham der ligger dernede. Du kan se, der ligger 2 med skjold. Nu kommer der en mere, ligger så dernede. Så er de snart færdige, Mia. Så er de snart færdige alle sammen. Det er de faktisk. Ja, så stjæler de alt deres guld og alle deres damer. Men det er bare ikke ægte guld. Nej, det er ikke ægte. Jeg synes, det er rimelig mange i landsbyen, som overlever.